Else Marie Juel Hansen, Else Marie, 19. oktober 1904 i København-12. august 2003, var en dansk skuespillerinde og operettesangerinde. Oprindeligt var hun danserinde på Pantomime Teatret i Tivoli. Hun debuterede som operettesangerinde i 1927 på Phoenix Teatret. Hun sang mange hovedrollepartier på Casino, Apollo Teatret, i provinsen og på turnéer i både Norge og Sverige. Sin allerstørste succeser opnåede hun uden tvivl på Nørrebros Teater og Det Nye Teater fra slutningen af 1930'erne til omkring 1950, hvor hun sang i operetterne Frederikke, Den Glade Enke, Grevinde Maritza, Bajaderen, Tjardas Fyrstinen, Oklahoma og Flagermusen, og mange gange sammen med Hans Kurt. På Det Nye Teater præsterede de to at synge sammen omkring 1000 gange. De mange sangnumre er blevet foreviget på omkring 200 grammofonplader. Op gennem 1950'erne var hun engageret på Allé-scenen, Frederiksberg Teater og Det Nye Scala. I 1952 blev Else Marie gift med sin 20 år yngre skuespiller kollega Holger Juel Hansen, og dette ægteskab varede i 12 år. Hun nåede at indspille en række film og blev på tv nok mest kendt i sine senere år for sin rolle som konsulinde Holm i serien Matador. I de senere år flyttede hun ind i en æresbolig i Skuespillerforeningens hus og døde efter et langt og begivenhedsrigt liv i 2003 i en alder af næsten 99 år.